Døden er et bedre liv teaser for episode 77, som er med Eva og Andrea på en Skype-forbindelse. Du er lige her ved siden af mig. Du er så langt væk, så får jeg lyst til at spørge dig, om jeg er stået op i Spanien. Ja, ja, det er vi. Vi er på samme tidszone af det hele. Jamen, det er mere bare, om du er vågnet. Ja, jeg er meget vågnet. Og min bog hedder, og jeg er vågnet, så det passer meget godt. Det er du er så vittig. Altså, man skal jo lytte med til podcasten, hvis man er nysgerrig på, om man er i opvågning. Og om hvis man er nysgerrig på den indre rejse. Får lige min udsigt rigtigt her. Kan du se bjergene? Det er så dejligt. Det er, og her er det min patio, hvor at jeg kan sidde og skrive. Og, ja, det er bare så dejligt. Jeg er rigtig glad for det. Og ved du hvad, Maria, jeg turde slet ikke sige til dig, men i går aften, så gik internettet. Og det har bare, og jeg er sådan truet simpelthen de højere magter til, at nu skulle der bare være god forbindelse. Så det har virket. Jeg er glad for, at du ikke sagde det.